Lige nu er der et nyt rumkapløb i gang. Og denne gang er det ikke russerne og amerikanerne, som kæmper om at erobre verdensrummet. Nej, det er de her tre milliardærer. Haha, that's hilarious. Men de her rige mænd vil ikke kun gøre helt almindelige mennesker til rumturister. We've been in space, everybody! De vil også sende tusindvis af satellitter i kredsløb om jorden. Og det gør mange eksperter virkelig bekymrede. The largest fear that we have is that we enter in some sort of cascading effect, where one collision triggers the next one. Men kan de her milliardærer komme til at ødelægge rummet omkring os? I mange år var det at sende raketter eller astronauter ud i rummet primært noget, der var forbeholdt store organisationer eller rumfartsnationer. He's the world's first space cadet. Og opsendelsen af satellitter var også en virkelig dyr affære. Satellitten, der sendes op med en Atlas Agena-raket, er meget stor. Men da det for nylig lykkedes rigmanden Richard Branson, I was once a child with a dream. Og senere Amazon-stifteren Jeff Bezos, at rejse ud i rummet i hver deres private fartøj, blev det for alvor slået fast, at den tid er forbi. We want to turn the next generation of dreamers into the astronauts of today and tomorrow. Og selvom det ikke var alle, der var lige begejstrede for, at de her milliardærer nu vil tilbyde helt almindelige mennesker at blive astronauter for en dag, så mener nogen, at rumturisme kan blive en stor forretning i fremtiden. Deres næste trin, det er jo, at de vil lave rumhoteller også. Altså, de stopper jo ikke her. Men altså, grunden til, at de her tre rige mænd har investeret milliarder i det nye rumkapløb, handler ikke kun om rumturisme eller jagten på berømmelse. What we'd like to do is to establish a city on Mars. Nej, det handler i lige så høj grad om, hvem der kan kontrollere det her område, det jordnære kredsløb. Et område, der befinder sig mellem 160 og 1000 km over jordens overflade, og som har stor betydning for vores hverdag. Det er nemlig her, hvor størstedelen af alle satellitter befinder sig. Altså, nogle af de satellitter, som blandt andet har givet os billeder som det her, som hjælper os med at forudse vejrkatastrofer, og som har gjort Google Earth til en ting. Det er jo fascinerende, ikke? Altså. Lige nu er der omkring 7.700 satellitter i kredsløb om jorden, hvoraf cirka halvdelen af dem stadig virker. Nogle af de satellitter, der stadig virker, er ejet af regeringer eller militæret, men 70% af dem er faktisk kommercielle, altså ejet af private firmaer. Og i løbet af de sidste par år er antallet af privat ejede satellitter steget helt vildt. Elon Musk, altså manden bag Tesla, har allerede sendt over 1300 små satellitter i kredsløb om jorden som en del af sit Starlink-projekt, hvor han vil give hele verdens befolkning adgang til internet. Lige nu sender han omkring 120 satellitter op om måneden. Og i år 2027 håber han at kunne have sendt over 42.000 satellitter i kredsløb om jorden. Altså over 5 gange så mange satellitter, som der er i rummet lige nu. For da omkring 40% af verdens befolkning ikke har adgang til internettet, så siger det sig selv, at det her er et marked, hvor der kan være virkelig mange penge at tjene i fremtiden. Af samme grund arbejder Jeff Bezos og en række andre private firmaer lige nu på lignende projekter. Og i det hele taget er opsendelse af private satellitter blevet big business. Lige nu er der et kapløb både mellem nationer, men også mellem kommercielle aktører, for at få placeret sit isenkram i de vigtigste kredsløb, fordi at man så, kan man sige, kan holde på dem, så er der ikke plads til andre i de kredsløb. Det er en måde at sikre sig altså en form for monopoldannelse. Det her er Hjalte Osborn Fransen, der er rumjurist og ved at skrive en PhD om lovgivning i rummet. Ja. Udviklingen går bare så hurtigt i dag i forhold til, at der bliver skudt så mange tusindvis af satellitter op. Og vi har hverken, kan man sige, teknisk eller juridisk infrastruktur til at håndtere det på en fornuftig måde. De internationale FN-traktater, som skal regulere rummet, blev nemlig alle lavet under den kolde krig, hvor det primært var USA og Rusland, der kæmpede om verdensrummet. I den ydre rumtraktat fra 1967, og ja, det hedder den faktisk, står der for eksempel, at ingen lande kan gøre krav på rummet, og man ikke må sende masseødelæggelsesvåben i kredsløb om jorden. Men der står ikke særlig meget om, hvilke regler der gælder for private firmaer. De er lavet i en kontekst af den kolde krig, hvor man ikke var så tænkte på private aktører som rumaktører. Det gør bare, at vi står i en situation, hvor der ikke er noget internationalt, der forhindrer, at der bliver skudt et utal af raketter op, så længe man får lov af sit eget land. Og det kan godt gå hen og blive et problem.
For selvom rummet godt kan virke uendeligt, så er der faktisk begrænset med plads. We have generated a global problem that can only be solved on a global scale. Udover alle de satellitter, der kredser om jorden, er der nemlig også virkelig meget rumskrot. Ifølge det europæiske rumagentur er der lige nu omkring 34.000 stykker rumskrot i kredsløb om jorden, der er større end 10 cm. Man mener, at der er 900.000 stykker, der er mellem 1 og 10 cm. Og 128 millioner stykker, der er mellem 1 mm og 1 cm. Og da mange af de her stykker flyver med en hastighed på 28.000 km i timen, så betyder det, at selv de mindste stykker rumskrot kan gøre virkelig stor skade. The energy contained in a 1 cm particle hitting a satellite at that velocity roughly corresponds to an exploding grenade. I 2009 stødte to satellitter sammen, hvilket skabte over 2.000 stykker rumskrot. Og nogle af de her stykker var i 2014 tæt på at ramme den internationale rumstation ISS. Det, som eksperter frygter, er derfor, at sammenstød mellem satellitter eller rumskrot i fremtiden kan starte en kædereaktion, eller det, man kalder for Kessler-syndromet, hvor der bliver skabt så meget rumskrot, at det ikke længere er muligt at forlade jorden, da hele det jordnære kredsløb vil være fyldt med skrot. Udover at det kan man sige vil begrænse os til vores lille planet, så vil det også umuliggøre en masse forskning og mange af de ting vi tager for givet i dag, med at vi altid kan finde hjem og at pizzabuddet altid kan finde ud af hvor vi bor, det vil muligvis vi vil miste den mulighed. Og selvom meget af det her rumskrot med tiden vil brænde op i atmosfæren og forsvinde, så kan det tage flere generationer. Men heldigvis er sandsynligheden for at det her kommer til at ske lige nu stadig meget lille. Og mange private firmaer og internationale organisationer har da også forsøgt at udvikle teknologier og retningslinjer, der skal forsøge at nedsætte mængden af rumskrot i fremtiden. Problemet er, at selvom vi bliver meget bedre per opsendelse, så hvis vi mange dobler antallet af opsendelser, så må det ikke gå galt særlig mange gange, før vi stadig ser en voldsom vækst i det her rumskrot. Så selvom det nye rumkapløb uden tvivl vil afføde en masse teknologier og videnskabelige opdagelser, som kan forbedre vores liv og måske endda være med til at løse nogle af de klimaproblemer, vi står overfor lige nu, så kan det potentielt blive et stort problem, at vi endnu ikke har nogle klare regler for, hvor meget vi sender i kredsløb om jorden. Nogle gange, når man er i sit pessimistiske lune, får man lidt fornemmelsen af, at det først realistisk set bliver reguleret, når en satellit brager ind i den internationale rumstation.